God morgen. Velkommen tilbage til min YouTube-kanal, og velkommen til den her video. Today is the big day. Og jeg kunne ikke glæde mig mere. Det er i dag, min bror og svigerinde skal giftes, og jeg sådan føler, det er så surrealistisk, at det er i dag. Klokken er lige nu 7:30, og jeg skal til at i bad. Jeg er lige vågnet. Og min make-up-artist kommer her klokken 8:30, og så skal vi have lagt make-up og sat hår og alting. Jeg glæder mig så meget. Altså, jeg har bare sådan... Jeg faldt egentlig sådan tidligt nok i søvn i går. Jeg tror, jeg faldt i søvn sådan klokken 11:30. Så vågnede jeg så klokken 1. Og så sådan, kunne jeg ikke rigtig sove, og så faldt jeg i søvn igen, og så har jeg sovet indtil nu. Ja, alt i alt har jeg egentlig haft en rimelig god natsøvn. Men nu tror jeg lige, jeg skal hoppe i bad og lige sådan få vasket min... vasket min krop, lige forskyldet min krop og lige vågne lidt op. Jeg må ikke vaske mit hår. Jeg vaskede det i går, men hende make-up-artisten skal også sætte mit hår, og hun sagde, at det var bedst at være anden dags hår. Så ja, lad mig lige hoppe i bad. Jeg er ude fra mit bad. Jeg tænker lige at lave en lille grøn smoothie for at få en masse gode vitaminer. Det sådan skal se naturligt og sådan friskt ud, og ikke alt for pudermærket, jeg kan lide, hvis man sådan skiller i aften, fordi så ligner det bare, at jeg har danset helt vildt hele aften, og det bare slidt. Det bliver så spændende at se, hvordan det kommer til at se ud, når det er færdigt. Det er altså så spændende. Men kom ind. Går det godt? Ja. Eller er det håbløst? Det skrider altså frem her. Jeg føler, at det nok skal gå ind og blive ret godt. Men selvom at Master Vinnie skal giftes i dag, så har Dian også fødselsdag, så hun har sagt til mig mange gange, ej, håber ikke, du glemmer min fødselsdag, så jeg må hellere lige ringe til hende og sige tillykke. Tillykke med fødselsdagen. Mange tak. Du kan lige sige hej her. Hvem er det? Nå, det er blokken. Ja. Jeg har jo sagt, at jeg skulle huske at sige tillykke med fødselsdagen, så ville det være lidt kød. Det skulle du også. Ja, så det har jeg husket. Så blev hår og makeup færdigt, og jeg synes, det er blevet så fint. Jeg har lige hoppet i kjolen her og sat et par fine store øreringe på. Jeg kan lige prøve at stille jer her, så kan I prøve at se det lidt bedre, måske. Er du klar, far? Er du bullet? Ja, helt, jamen jeg er gammel klar. Du virker sådan lidt stressed. Nej, dressed. Nå, dressed. Var du ved at vælge døren? Nej, jeg føler, at jeg er ved at være der. Jeg har lige skiftet til den her skjorte, fordi jeg skal lige... Ja, det bliver holdt, eller vilsen er i Kolding. Så vi skal lige køre i sådan noget lidt over en time. Og der skal altså ikke sidde i min kjole, så bliver den bare helt krøllet. Det skal jeg ikke. Så jeg tænker bare lige at skifte hurtigt, når det er, vi kommer frem. Og så bare køre i det her. Men lad os komme afsted, hvis vi skal nå det hele. Jeg er så spændt. Nå, okay, det er en video, et billede. Nu er vi klar til party. Oh yeah. Nu er de sgu blevet gift, og nu skal vi bare celebrate. Ja, det skal vi virkelig. Nu er vi lige ved at gøre os klar. Jeg tror egentlig, vi er sådan her. Jeg ser så lille ud. Så lille. Ej, vi skal vel også til at køre. Oh yes. I'm very hungry. Stop med at se så psycho ud. Jeg vil ikke se mit hår. Ej, det er fordi, sådan her. Det er ikke noget. Ja, det gør det faktisk. Har du øvet nogle dance moves? Jamen, det er fordi, at Nelle har været i Kolding, og Louise er hjemme børn. Nej. Har du? Ja, så er det ikke. Ja. Har du øvet moves? Det tror jeg, at det er samme. You set my world on fire.
Det er nu dagen efter, og ja, anden dagen er jo aldrig lige så sjov som selve dagen. Men jeg synes faktisk, det er helt okay. Vi lige kommer tilbage til der, hvor festen blev afholdt, og lige skal spise lidt morgenmad sammen og rydde lidt op sammen, så meget, så vi ikke står med det. Men jeg ved ikke, hvor meget jeg har fået filmet i går. Jeg prøvede virkelig at være meget til stede, men jeg tror da, der er kommet lidt. Men det var bare en mega, mega fantastisk og magisk dag. Det var simpelthen så smukt, og al den kærlighed, der var mellem de to, var bare, ja, fuldstændig fantastisk og mega rørende. Det var virkelig en dag i deres ånd, og man kunne bare mærke dem hele aftenen. Det var virkelig fantastisk. Også mit første bryllup, så det var vildt spændende. Så ja, nu tror jeg lige, jeg vil hoppe ind og få lidt morgenmad. Jeg er mega sulten, og jeg ved, der er nogle kokjord derinde. Det vil jeg virkelig gerne have. Lugt og al den kærlighed, der var mellem de to, var bare, ja, fuldstændig fantastisk. Så blev det altså mandag, og bryllupet er godt veloverstået. Jeg tænkte, jeg lige ville sætte mig ned og snakke lidt om det, fordi det var lidt begrænset, hvor meget jeg fik filmet, fordi jeg simpelthen bare var så meget til stede, og ja, det var bare en sindssygt fantastisk dag. Alt spillede, alt var magisk og fuldstændig eventyrligt. Som sagt var det mit første bryllup, men jeg føler virkelig, at det her var altså sådan unaturligt smukt. Det var bare altså fuldstændig sådan tryllebindende på en eller anden måde. Sådan, man var bare inde i en boble af kærlighed, og der var så meget sjæl og så meget dem igennem hele aften, at det var bare så fantastisk. Altså det var virkelig, virkelig, virkelig en smuk og fantastisk og rørende dag. Jeg fik jo også lavet min tale færdigt, og var egentlig ikke nervøs for den som sådan. Jeg var en lille smule nervøs over, at jeg ikke var nervøs, for jeg tænkte, det må komme. Og selve dagen begyndte jeg også at blive lidt nervøs, og jeg sad ved siden af Christian, min storebror, og han tog også holde en tale, og han var også rigtig nervøs, så vi sad sådan lidt og snakkede hinanden op og var sådan, you got this, come on bro, you can do it. Og altså sådan virkelig prøvede at klappe hinanden på skulderen og virkelig give hinanden noget mod. Og han var en af de første, fordi han var Martins best man. I grunden også virkelig, virkelig cute. Han var det. Det synes jeg var ret stort for mig at se. Ja, jeg var egentlig bare stolt hele aftenen. Jeg var simpelthen så stolt. Og så blev det min tur, men først sådan noget efter hovedretten. Jeg tror, jeg var måske nummer 7. Så det var ret lang tid at vente. Og jeg tror, I efterhånden godt ved, at jeg er et ret følsomt menneske. Og jeg kunne vælge at lave en lidt sådan overfladisk tale, hvor jeg vidste, at jeg ikke ville komme til at græde. Eller jeg kunne vælge at lave en personlig tale og få sagt de ting, som jeg jo i bund og grund rigtig gerne ville sige til både Martin og Vini. Og det var altså no surprise det sidste, jeg endte med. Også rigtig glad for, at det var det, jeg endte med. Så min tale var meget personlig, og ja, jeg kom ind på en masse sådan minder, vi havde sammen. Jeg havde et lille afsnit til både Martin og Vini med min sådan taknemmelighed for dem begge to og deres personlighedstræk set fra mine øjne og hvad jeg beundrer dem for, og da jeg kom til det afsnit, Martin var den første i de to afsnit, der knækkede filmen lidt for mig, og jeg blev rigtig rørt, fordi jeg synes det var så stort et øjeblik, og jeg var simpelthen så stolt af dem, og de sad der og var bare så smukke og forelskede. Så jeg synes, det var bare rigtig, ikke svært, men sådan, ja, det var hårdt, fordi at det virkelig kom fra hjertet, så ja, jeg skålede lige en del ekstra gange, end jeg havde regnet med, at jeg ville gøre, fordi jeg kunne ikke få nogen ord ud, fordi sådan, jeg typen, når jeg græder, så sådan, sætter det sig på mit stemmebånd, så jeg kan ikke snakke. Så jeg havde lige en lille blokade i form af min tår, men ja, det var virkelig, jeg føler, det var en god tale, og jeg føler, jeg fik sagt de ting, jeg gerne ville, og det var virkelig, virkelig dejligt. Nu venter vi bare alle sammen spændt på alle billederne, der er blevet taget, men jeg tænker lige, at jeg vil
sætte nogle billeder ind, sådan ja, heragtigt, af Martin og Vinnie, så jeg kan se, hvor fine de var. De var virkelig, virkelig, virkelig smukke. Så ja. Men nu tænker jeg egentlig bare, at vi har sluttet den her video af. Så jeg håber, I har nydt at se med, og I synes, det har været hyggeligt. Hvis I godt kunne lide videoen, så husk at give den et like. Husk også at subscribe på min YouTube-kanal, så I ikke går glip af mine fremtidige videoer. Og når det er sagt, så håber jeg bare, at I har det sindssygt godt, indtil vi ses igen. Hej hej!